Hvor lang tid skal det tage? Slap nu af. Ser tyk ud, den her. Sikke et dilemma, vi har her. Mit navn er pligtetik, og det moralsk rigtige vil være her og sige sandheden. Så folk, de bliver såret, man kan være lykkelig og dø over at vide, at de ikke købte en bluse. Men jeg har lidt etik, og jeg synes, man skal lige for at gøre flertallet glade i den her selviske verden. Please don't be a bitch about it. Mm-hmm.